Du skal ud! Du skal ud! Du skal ud! Åbenbart. Så skal vi feste her. Nå. Så er det kærligt, så kommer man. Jeg skulle faktisk ned og prøve at skide egentlig, men okay, det er sgu sjovere. Kærligt! Råben er Man går ikke sådan noget. Jo, det var min vej. Du går sådan her, og så går du sådan der forover ting. Prøv at se det. Mette med, hvordan du gik. Hvordan gik det? Som min mor. Nej! Du skal ud! Du skal ud! Som min mor, du skal følge mig. Du skal ud! Så hun kommer på, jeg sidder der. Det er en vigtig. Og min mor... tænker, du skal ud, min far. Han tager et eller andet, du ved. Du skal ud! Og lad de skære min mor med. Så kommer han. Det er forkert, det her. Nu skal jeg ikke min søster. Nej! Det var vist hele din familie. Ej, jeg er med! Ej, Martin! Ej! Ej, det er altså til min søster, og du knæver mig, du skal ud. Bare kan komme ud, du skal lave en anden til din. Nej, kom op, Gud, hun skal lave en anden til din. Oh my god. Bare kom ud, hun skal lave en anden til din. Bare kom ud, lav en anden til din. Bare kom ud. Du skal være en sinde. Kom nu der. Grim. Kom nu. Det her, det skal du så bare se. Kom nu. Det er for grineren, det her. Do you think? Jeg er færdig nu! Nej, jeg er færdig nu! Jeg går aldrig sådan lidt, hvordan den kom.